Er maden færdig? Det er en kage. Er maden færdig? Nej. Nu. Just forget about it. See what happens. Just say, Wallah, you won't speak. Det er 2 drenge. Fordi de også har været på biblioteket. Er det færdigt? Er det stadig varmt? Ja, det er varmt. Jeg kommer tilbage. Jeg vil have det her. Det her koffer. Okay. Er det okay? Ej, hvor dejligt. Jeg kan vælte pige. Du væltede, du en væltepær. Jeg kan lidt klam. Du kan godt selv. Det var flot. Så kan du lige sige til, når du vil ned igen, så kan jeg hjælpe dig med at komme ned. Ikke? Nu er ikke varmt mere. Det var godt. Så kan vi spise.